Og hvis I kan se, så har vi mega meget bagage med, og der er så Victorias ben. Hej! Hej! Bagagetag! Vi er egentlig på vej ud til vores super lækre hytte. Ja. Og hvis kvaliteten er lidt dårlig, så er det fordi jeg blogger på min iPhone 4S. Og det er jo ikke lige sådan det bedste kamera, man kan købe, men altså, hey. Det er ret godt. Altså, hey, det er en vlog, og ja, altså, hvis I ikke kan lide videoen og kvaliteten af det der, jamen, så er det så enkelt, så kan I bare lade være med at se videoen. Det der klipper vi lige ud. Ja. Så vi vil følge sådan løbende sådan hen ad dagen med noget vlog fra hytten, og vi fik ikke, og siden vi nu ikke lige fik filmet færgeturen, så filmer vi hjemturen. Og det vil foregå sådan, at der kommer nogle vlogs sådan lidt løbende. Så I vil kunne se for eksempel vlog 1 og vlog 2 og sådan noget. Så lige nu så er det egentlig bare på vej. Og der er så ret meget sne. Tror jeg, I kan se. Ja. Nu skal vi se ud af Victorias vindue. Sne og dukkerode. Men sneen er faktisk fin nok, fordi jeg har tænkt os at filme lidt noget med, at vi står på ski og noget. Så skal I se i hvert fald mig epic faile. Så må I have god vinterferie indtil videre. Ja. Så møs herfra.